Okay, Blom, du kan ikke pille dem alle. Det er okay, Blom. Simon. Det er så godt, det der! Det er så godt, det der, Blom! Blom! Jo, fint! Ilan, kom her! Blom, kom med næste, så vi får det, hvis vi får det. Ja! Jo, mand! Ja! Hvem styrer næste gang? Blom, hvis du scorer, så har vi vundet! Hvis Blom, dommer, hvis målmanden redder den nu, har vi så ikke vundet? Nej, der er 2 skud. Okay, må lige høre. Det er fint, Blom. Ja. Det er så godt sat ind, det er så sikkert. Blom, nu piller du den. Nej, kom igen, Blom. Dommer, hvis han scorer nu, vinder vi så? Ja. Kom så, Ilan! Ilan, du kan godt. Dommer, skal ikke på streg? Nej, vi gør ikke. Jo! Kom igen. 5 nye. Ja, 5 nye. 5 nye? Hvis jeg redder den, vinder vi. Nej, det er dem, der starter. Jeg skal ikke tage. Nej, det er nu. Det er blå, de må være i. Nej, fordi... Men nu var du. Nej. Vi har fra, eller vi har fra. Ja! Det sikreste, hvis I skruer nu. Jeg kan ikke tage. Jeg kan ikke skyde. Nej. Morten, må jeg ikke? Morten, må jeg? Jo, Blom! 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 Kom nu, kom så! Blom! I believe in you! Kom nu! I believe in you!